Hej så. Kan du justere dit kamera manuelt? Hvis ikke, så kan du deltage i et af Best Photos fotokurser, eller også så kan du lige se med her på dagens tip. Dagens tip handler om dine indstillinger. Hvordan du indstiller, mens du skyder. Er du ude og tage et shoot, så er det ikke altid, du lige har tid til at tage skærmen ned hver gang, du skal justere noget, for lige at se, hvor du er henne. Du kan rent faktisk se dine søger, hvis du ikke har tænkt over det. Det er meget nemmere. Lige nu ser du ind i søgeren på kameraet. Du ser motivet i toppen, og når du trykker på knappen, så måler kameraet lyset. På din skala hernede i bunden, viser den din lysmåler, hvor den er henne. Den skal stå i midten. Lige nu kan du se din lukkertid, som er 125, og din blændetallet, som er 6,3. Hvis jeg tager billedet nu, så vil det blive meget mørkt. Hvis jeg nu skruer lidt på knapperne, I kan se, at der kommer en lille pil i midten af den her skala lige om lidt, hvis jeg begynder at stille lidt på tingene her. Nu skruer jeg ned for mit blændetal til en blænde 04, og jeg skruer ned for min hastighed, og I kan se nu, at pilen begynder at bevæge sig. Når den er i midten, så eksponerer du rigtigt ud fra, hvor din måling er. Det vil sige, at du skal selvfølgelig også måle det rigtige sted. Hvis du måler på noget lyst, så vil den jo måle for det. Hvis du måler hen på noget mørkt, så vil den måle på det. Men lige nu, så kører vi på en 6. sekund og en blinde 4. Og den er på stativ, ellers kan det ikke lade sig gøre. Tager vi et billede, bum. Alt det her, det skal du kunne, mens du skyder. Det er alfa og omega, når du er ude og skyde live med ting, du kun lige har eller et skud, du kun lige har en chance til. Der nytter det ikke noget lige at skyde. Du kan også se din ISO over til højre. Den kan du stille på her. Den ændrer også din lysmåling. Så alt det skal bare ligge i fingrene. Øv dig på det, så får du en meget nemmere ved at fotografere og få nogle fede billeder. Det var dagens tip. Jeg håber, du kan bruge det. Hvis du har lyst til at lære meget mere om dit kamera, hvordan du bruger det, hvordan du indstiller det, hvordan du eksponerer osv., så er det bare at kontakte os og deltage på et af vores kurser. Så lover jeg dig, du går fra og meget mere selvsikker på de kameraer og kan køre manuelt. Vi ses.